Hej og velkommen her til Sønder Boulevard, hvor de 4 unge studerende, som vi lige har haft i studiet, var på feltarbejde her for et par uger siden. De har lavet en utrolig flot planche omkring stederne her på Vesterbro. Derfor tænkte jeg, vi tager ud og møder Bo og Lis, som de også mødte dengang. De har været her omkring 20-25 år, og de er hjemløse. Så jeg synes, vi lige skal gå over og sige hej til dem. Så kom med. Hej, Bo og Lis. Jeg skal lige over den her. Ja. Tak. Ej, Lis, din så, kan du... Nu skal du ikke være så ærlig. Nej, jeg skal gøre det hele, skal jeg. Så. Hej. Hej, Bo og Lis. Man må jo sige, at I om nogen er dem, der ved, hvordan udviklingen her på Vesterbro sker. I er jo kommet her i mange år efterhånden. Så Bo, kan du fortælle lidt om, hvordan det er her i dag? Ja, men altså, Enghaven har plads til mange forskellige. Der er både gamle og unge og børn. Og så er der sådan nogen som os, der godt kan nyde en enkelt gulddame i gang imellem. Skål, Lis. Skatter. Du holder, hvis du lægger. Ja, jeg prøver. Det er skide lækkert. Ja, Lis. Hvordan ser du det her? Jamen, jeg kan godt se, at der er kommet mange børnefamilier, ikke? Men det betyder jo ikke, at vi bare forsvinder, vel? Altså, de kommer, og så går vi bare et andet sted hen, ikke også? Ja. Altså, ja. Så, ja. Så du mener, at der måske skal ske noget mere, end at bare lave noget byfornyelse? Jamen altså, bare fordi at de tror, at de kan gøre det til lidt flottere, ikke? Sådan lidt pænere at kigge på. Betyder det sgu da ikke, at de hjemløse eller misbrugerne bare forsvinder, eller noget, vel? Eller sådan kommer i arbejde, ikke? Så fordi, hvad fanden tror de? Der skal noget helt andet til, ikke? Så, ja. Andre tiltag, ja. Men der er jo også meget debat netop her omkring på Vesterbro med fikserum og sådan nogle ting. Hvordan forholder I jer til det? Altså, der er sgu både godt og ondt på det, altså. Nu er det jo ikke sådan noget, vi bruger, vel? Vi kan jo bedre ikke sådan noget her. Men altså, når de ikke kan være de steder, så går vi bare nogle andre steder hen, ikke? Ja. Men Bo, hvor er det så? Altså, Hovedbanegården, det er et rigtig godt bud. Der er sgu både varmt og lækkert. Og så ja, Jeg ved jo, at netop den her bæk betyder meget for jer. Det var jo her, I faldt sammen. Så I sidder jo ofte her stadigvæk, ikke? Ja. Når I kan komme til det. Hovedbanegården er altså også god. Ja. Nu er det bare sådan, står der små børn og leger foran en. Ja. Men det er jo en flot legeplads. Ja. Ikke? Tak for interviewet, Bo og Lis. Det var der drukker vores vodka. Det er bare ham og ja, og tak til Bo og Lis, fordi de var så venlige og dele deres livshistorie med os. Man kan jo sige meget her omkring på Vesterbro, men de er jo også ved at lave en metro her på Enghave, omkring Enghave. Så man kan sige, at historien om denne bydel er langt fra skrevet færdig, så det bliver spændende at følge frem. Tilbage til studiet.